Nå, goddag, Mogens. Goddag. Og tak, fordi du vil se os. Velkommen. Og jeg kan se, at du og din hustru har haft travlt med at finde nogle af alle de udgivelser, som du har haft fingrene med i spillet. Ja. Det er ikke så få. Og vi er jo bænket her i det fine gamle hus her i Store Torvegade, og der har din familie også boet før dig. Ja, altså det er min far og mor købte huset i 1939 eller 40, og så har det været i familiens eje lige siden faktisk. Men har det hele tiden, altså det er jo, nu er det jo et byhus, men det var jo egentlig ikke bygget som byhus, hvad? Nej, det var altså i gamle dage, altså selve huset er fra slutningen af 1700-tallet. Ja. Og der var der hovedbygningen på en gård, og udenom, helt ned til Store Torv her i runden omtrent, var der marker. Ja. Og så selvfølgelig ud af, det var ikke noget, der hed Rønne Nord og alt det der. Det er svært at forestille sig nu, men man kan sige, at det var jo så heldigt, at det så ikke var her, bomberne faldt i hvert fald. Det gjorde de faktisk. De røg gennem vinduerne herude, okay. Ikke? Altså sådan, så det var vi var meget, tæt på, meget tæt på, ja. Og alt var rystet og sådan noget, men vi blev ikke direkte ramt. Men Mogens, du deler jo navn Mogens Dam. Der er jo flere prominente Mogens Dammer på Bornholm. Desværre har vi mistet teatermanden for nylig. Så har vi en musiker, Mogens Dam, som vi da heldigvis har endnu. Og du er jo et kendt navn på utallige bøger. Men der er måske ikke så mange, der kender dig sådan som forfatter og person. Nej, det ved jeg ikke. Altså, det gør den nok ikke. Nu havde vi jo William Dams boghandel, og på den måde så bliver man jo sådan lidt et kendt ansigt. Ja, selvfølgelig. Men alt det her, det er rigtigt nok. Det har jeg sådan siddet og lavet sådan hen ad vejen, og så er det kommet, og så... Ja. Og rigtig mange af dem, der står du for fotografierne og for layouten, men ikke nødvendigvis for teksten. Men de her tre, som det først og fremmest skal drejes om her i Bøger på øen, Bornholm i 50'erne og 60'erne, og Bornholm i 70'erne og 80'erne, og Bornholm 1990-2005. Og det er jo den, der udkom sidst her. Den udkom her til jul, ja. Der har du jo også stået for teksten, det vil sige, du har både fundet billeder frem, og du har skrevet den. Ja, og sat og det sammen. Og vi skal jo meget, du kan se, jeg har sat en masse bogmærker, vi skal meget dybere ind i de her spændende bøger. Du har jo før det været med til at lave den her, som rigtig mange bornholmer også kender. Bedstefars Bornholm. Ja, det startede jo som små hæfter, ja. Og så er den blevet samlet i en bog nu. Ja. Men den lavede jeg sådan i før de her, ja. Men i forlængelse af Bornholm i billeder, som jeg startede. Som er hæfterne, som også vil være de fleste bornholmer bekendt. Du har taget det første med her fra 1966. Ja, det er den første. Ja. Og det er jo sådan året, der gik hæfte, ikke? Jo, det er det. Det er det. Altså det er sådan med pressefotos igen. Ja. Og det var dengang, at vi havde flere aviser på Bornholm. Ja, der havde vi to. Der var både Bornholms Tidende og Bornholmeren. Ja. Og så valgte du sådan spændende begivenheder og kendte personer og ting og sager. Jeg prøvede at vælge sådan det, man skulle huske fra den tid. Altså hvis man nu kom 10 år længere frem. Ja. Hvad vil man egentlig så huske, og hvad kunne være interessant at huske? Så det har været den vinkel, jeg har på det. Og det har du jo så udgivet... Det har du udgivet hvert år, indtil hvor længe? Ja, var det ikke 201, tror jeg? Ja. Så i hvert fald heroppe i vores årtusind. Ja. Så det er mange år, at du har brugt kræfter på at udgive det her. Her der kan man også se her, at Hasle får en super moderne bus.
Og det er jo... Og det var jo i 66 har den jo været top moderne. Men og det er også noget, du interesserer dig for i de her bøger, det er sådan transportmidlerne og deres udvikling. Der sker jo noget der. Ja. Ja. Altså nu bliver, der bliver jo stadigvæk udgivet sådan et år, der gik, men er det Bornholms Tidende? Det er Bornholms Tidende selv, der gør det nu, ikke? Ja. Men den her Bedstefars Bornholm, den udkom i 5 forskellige hæfter, og den udkom mellem, altså hæfterne udkom fra 73 til 83, har jeg skrevet på min blog. Og så blev den så er det blevet samlet til en bog bagefter, ja. Og udkom præcis den 9. september i 2007. Nå. Fordi det var jo jeres boghandlers jubilæum, ikke? Ja. Og det var et 150-års jubilæum. Ja. Det er jo utroligt, at der har været en boghandler her i Rønne i så lang tid. Ja, i Danmark, vil jeg sige. Ja. Ja, det er det altså. Men William Dams boghandler, eller William Dam BOID, som det hedder nu, det er faktisk Danmarks ældste boghandel. Ja. Den stammer fra 1857. Ja. Og det er jo fint, at den har overlevet. Jamen, det er utroligt. Så, men din far hed William? Min far hed William Dam. Han overtog forretningen i 1933. Og Birte og jeg overtog det i 1973, da min far døde, og så i 2001 så overtog vores datter og svigersøn Pernille og Peter, og det er dem, der kører det nu. Ja, og nu ligger den jo på torvet. Ja, de flyttede, og det var godt. Jeg kunne ikke se det der. Jeg synes jo, hvor skulle de flytte og så videre, men de så længere frem, og de så, det var ganske enkelt et plads. Spørgsmål. At hvis de ikke havde fået det, så kunne de ikke udvikle forretningen, som den er blevet nu. Så det var helt rigtigt set, men jeg kunne ikke se det dengang, så det var godt, at jeg ikke var der. Og så også et vigtigt element, at der er parkeringspladser bagved nu, ikke? Så man kan gå ind fra begge sider. Ja. Men i alle de år, du havde den, der lå den nede i Snellemark. Ja, og Snellemark på den ene og den anden side, altså både over i Sparkassens bygning, som det hed. Ja. Som nu hedder Nordea, og så derovre, hvor Sportica nu, Intersport, ligger. Ja. Vi flyttede den derovre. Den her Bedstefars Bornholm, det er så ikke dig, der har skrevet teksten til den? Nej. Nej, ikke det. Der står det Henrik Wendsel, altså, men... Nej, det er formålet. Det er forordet. Så må du meget undskylde. Nå. Jeg tænkte også, at det var meget samme stil. Nej, nu kan jeg lige se. Fordi... Jeg har skrevet det, og så har jeg samlet billederne sammen, og det foregår op på Bornholms Museums billedarkiv. De har et fantastisk billedarkiv, som ligger nede under jorden, og så var vi sådan et par stykker, der sad dernede. Vi kaldte os de underjordiske. Og hvor mange år har du arbejdet med de her bedstefars Bornholm? Nej, det tør jeg ikke sige. 10 eller sådan noget. Ja, det udkom jo også over 10 år, men ind imellem må du også bo ufattelig lang tid. Jamen, jeg bruger ufattelig lang tid på det der. Og også på de her, som vi kommer tilbage efter. Altså, de tager 1-2 år ved at lave, faktisk. Ja. Hvor det er ikke bare sådan, at man kommer og går. Altså, jeg har siddet deroppe faktisk fra klokken 9 om morgenen til klokken 2 om eftermiddagen, hvor de har lukket eller sådan. Og så har jeg haft meget hjælp af Jens Bus, som sidder deroppe, og han har en fantastisk viden om det. Men det har du så først kunne gøre efter du blev pensioneret? Altså, mener du, først kunne du jo også passe din boghandel, så... Ja, det var der andre, der også gjorde. Det var andre, der gjorde, så du kunne godt sidde op på museet. Nej, jamen, det er rigtigt nok. Altså, jeg har fået meget mere tid.
Ja. Nu. Altså det er rigtigt, og det skal man have til det. Man skal have tid, og man skal have ro. Ja. Og det kommer ikke sådan bare dumt. Nej. Og sådan årstalsmæssigt, hvordan altså den her bedstefars Bornholm, den strækker sig jo så. Det er sådan omkring... vi er tilbage i 1800-tallet. 1800 op til før Første Verdenskrig, ikke? Altså, og der er jo alle mulige spændende billeder. Men det er jo... Og også nogle af de kendte Valdemar Myhre billeder har ja, I ja, med, ikke? Ja, han var en fantastisk fotograf. Ja. Ja. Som beskriver den gamle historie på Bornholm. Ja. Men det er jo også, altså det var virkelig spændende, fordi altså jo ældre billederne er, jo mere man kan se, at der er sket en forandring, jo sjovere er det egentlig, ikke? Altså, når man er helt oppe i nutiden og skal beskrive det, det er spændende svært, vil jeg sige. Men den er jo stadigvæk i handelen, den her, ja. Og populær. Jamen det, ja, det er det. Altså, det er jo klart, at I har synes, det var... spændende at finde de her gamle billeder frem, og nogle af de gamle, utroligt dygtige fotografer. Men hvad har der så fået dig til at ville kaste dig ud i mere moderne tid? Jamen, det var fordi, at jeg tænkte, altså fra 1950'erne, det er sådan, der kan jeg virkelig godt huske alt, hvad der skete der, og så frem, ikke? Ja. Og så tænkte jeg, jamen, der findes jo ingen... samlet beskrivelse af, hvordan dagligdagen egentlig var, eller hvordan det så ud i gaderne, eller rundt på øen, og så tænkte jeg, jamen det må jeg så påtage mig. Ja. Så startede jeg med 50'erne og 60'erne, og den var jo altså skæg at lave, ikke? Ja. Fordi, og der kunne jeg virkelig huske, man skulle også kunne huske personer og historier og anekdoter omkring personerne, det er ikke bare sådan. Det skal også være lidt sjovt. Ja. Også. Og du er selv fra 36. Ja, selv fra 36. Så du har jo også været stor dreng der i starten af 50'erne. Og du har valgt forsiden her, der har du valgt en lygtetænder. Ja, en lygtetænder, for det havde vi jo... Jeg kan huske dem her, de gik jo rundt, der boede jeg her, ikke? Og så gik de rundt her, vi havde jo de gamle lygter der, og der kom altså hver dag med den der pind, han kom på cykel. Ja. Og så trak han den der ned, og så tændte lygten. Ja. Og så kom han og slukkede den igen. Og sådan var det hver evig eneste dag. Og det var sådan, så pludselig så ser man ud, nu er det jo elektrisk det hele, ikke? Jamen altså, jeg er jo overrasket over, at det er så langt oppe, ikke? Fordi man tænker, at en lygtetænder, det må være sådan tilbage til 1800-tallet, ikke? Men at jeg faktisk har gået rundt i gaderne og tændt hver eneste lygte der. Men det er altså et billede, som Ilsted Bæk tog i, jeg ved ikke hvornår. Men det er faktisk, det siger meget, synes jeg, sådan, om lige den tid. Men altså, vi kan jo lige læse op her, eller jeg kan lige, nu når jeg sidder med den. Bogen giver et indblik i, hvordan livet formede sig på Bornholm i 1950'erne og 60'erne. Der er benyttet fotos og annoncer fra perioden, i det også annoncer viser, at tiden går og samfundet forandrer sig. Mm-hmm. Det er dagligdagen, der skildres, kort sagt, et ø-samfund på godt og ondt i den periode. I teksten er der indlagt statistiske oplysninger, der også er med til at vise samfundets sammensætning dengang. Og de billeder, der er på bagsiden, det er jo så både, der er, vi skal nok komme ind i bogen også, men der er jo både, hvordan trafikken så ud, og så rigtig sjovt også, du har rigtig mange af de gamle sådan rock- og pop-bands med også, ikke? Hvordan man underholdt sig. Jamen, ja, men det var jo... Ja. Og som vi snakkede om trafik, de forskellige trafikting, altså mange kan jo huske, at da vi havde toge og skinnebusser, fiskeriet og så flyvemaskinerne, som ikke var så almindelige dengang. Mm-hmm. Men jeg synes lige, Mogens, inden vi går og kaster os mere over det, så synes jeg lige, vi skal snakke mere om dig selv. Ja. Ja, det må vi gøre. Så gør vi det. Altså, som vi allerede har været inde på, så er du søn af William Dam og en boghandlerfamilie. Så det skulle du også være. Altså dengang lå det jo sådan lidt i korten af
at man fulgte sådan efter, hvis en far og forældre havde lavet et eller andet, jamen så fulgte man på en eller anden måde efter. Det gør man så heldigvis ikke mere, vil jeg sige. Altså egentlig ville jeg så meget andet. Og jeg har sejlet med ØK Jutlandia ud til Fjernøsten og tilbage igen en gang. Og jeg har gået på Niels Brock i København og så taget den eksamen. Og så var jeg i rejsebogen, og så var jeg forskellige andre ting. Og så pludselig så tænkte jeg, at jeg mangler altså sådan et eller andet. Jeg mangler sådan noget konkret, noget på hylderne. Ja. Ja. Og så gik jeg ned, og så kom jeg i lære hos Arnold Busbo hen i København. Ja. Og så var det det, og så da jeg var færdig med det, så tog jeg til New York, og så arbejdede jeg der i en boghandel, og da jeg var færdig der, så tog jeg videre til Tokyo, hvor jeg arbejdede i noget, der hed Charles E. Tuttle Company, som var et meget, meget stort foretagende derude. Det var på flere gange Gyldendals størrelse dengang. Nu må jeg lige stoppe dig, fordi du siger, så tog jeg til Tokyo, sådan som jeg andre siger, så tog jeg lige til Okegeby, ikke? Ja. Hvordan kom det i stand, at du pludselig skulle til Tokyo? Jamen, det var min egen idé, ja, jo. Ja. Så tænkte jeg, hvad gør man? Og så satte jeg mig ned og skrev et brev til præsidenten. Han hed præsident Charles E. Tuttle. Og så... Altså præsidenten for forlaget? Ja. Ja. Han var amerikaner, han sad i Tokyo, hvor hovedkontoret lå ude. Og så skrev han tilbage, om det lød da meget spændende. Kom bare. Det var sådan meget amerikansk. Ja. Og så kom jeg tilbage. Eller så kom jeg derud, og så siger han velkommen og så videre, og så siger han, og så jeg kom ind på hans kontor, ikke sådan fuldstændig, jeg tænkte, hvad sker der nu? Så siger han, jamen her er så en bog, et manuskript, og her har du så mange dollars, så mange tusind dollars, og den skal være færdig om en måned eller sådan noget, og den skal sælge. Og hvis du klarer den, så bliver du, hvis du ikke klarer den, så er du. Farvel og tak. Så det var jo noget af en prøvelse. Og men, det var jo ikke det, du havde lært, altså da du blev uddannet boghandler hos Arnold Busbo, så havde du ikke lært at lave bogudgivelser? Nej, men han sagde, det lærte jeg selv. Det skulle han jo nok lære, fordi det var i det forlag, der sad de bedste designere i Japan, ja, på den grafiske område. Og det var uundtvisteligt, det var de bedste. Og de var meget, meget søde og venlige. De havde heller aldrig set sådan en hvid en komme ind der. Så de var meget behjælpsomme og så videre. De hjalp mig, og jeg arbejdede dag og nat. Og så kom bogen, og så sagde han, så sørgte den også godt. Så var han tilfreds, og sagde han, det er fint, så får den næste. Og det får ikke den måde. Man kom bare ind, og så fik man et manuskript, og så en stak penge, og så nogle designer, og så ud. Ja, altså dengang har der jo så ikke, det jo ikke været sådan noget med at sidde ved skærme og sådan noget, altså, men der var du havde så skulle samarbejde med layouterne, hvordan det skulle tilrettelægges. Jamen, det er alt foregik i hånden, ikke? Men jeg har sagt med saks og blyant, og det var ikke engang cool. Ja. Men, altså, Så det var learning by doing, som amerikanerne sagde. Ja, det. Ja. Vi har en bog her. Ja. som jo adskiller sig fra de andre, der næsten alle sammen har Bornholms tema, ikke? Det er Practical Karate Against Multiple Unarmed Assailants. Hold op. Ja, men det var, og det var smart. Altså, hvis du vender den om, så kunne du se de to, der lavede det. Om den er Kayama. Han var master. Han var den dygtigste i Japan til selvforsvar. Ja, ja. Han var en lille lavstammemand, der gik i sort jakkesæt og med en paraply, og han var dødsensfarlig, hvis han det skulle være. Ja, han gik ikke rundt med sit sorte bælte til verden. Og John Breger, han var fra Marinekorps, det amerikanske Marinekorps. Han var 2 meter høj og bred, som jeg ved, kopar og så videre. Og så kom de ind på kontoret begge to, og jeg sad der, og så sagde jeg, der er noget, jeg ikke forstår. Jeg forstår ikke, hvordan man kan lægge sådan en mand ned på den der måde.
Så sagde Nakli Jamel til ham, det store brød der, så sagde han, han lagde bare paraplyen, og så sagde han bing, og så lå han på gulvet, ham det store der. Og jeg nåede ikke engang at se, hvad der skete, altså faktisk. Så synes jeg, så må tiden være inde til, at vi skal se, hvad det egentlig går ud på her. Altså det vil sige, at den amerikanske marinesoldat og karatemesteren, det er dem, der så står modeller til, hvordan man kan lave det her selvforsvar. De skrev på, og så de vil lave en lærebog, og det er det der. Ja, sjovt. Og så skrev New York Times, og nu havde den amerikanske underverden fået en god bog at gå efter. Måske den, der ligger her. Nå, det der ligger noget udklip. Ja. Men sjovt, men du blev jo ikke hængende i Tokyo. Nej, det gjorde jeg ikke, fordi dengang var det sådan, at når man var udlænding og kom til, de var meget venlige og meget flinke, og jeg elsker Japan. Men man var udlænding, og man skulle så tænke på, hvis man blev gift, altså hvis man fandt en kone og kom derud, jamen så måtte hun ikke arbejde. Altså hun skulle sidde hjemme, hun skulle have tjenestefolk osv., for ellers så tabte man ansigt i den grad. Altså. Så det var nu ikke rigtig meget der. Så jeg rejste hjem for at tænke mig om det var meningen, jeg skulle ud igen. Men så mødte jeg min kone. Ja. Og det var heldigt. Og hun fortalte mig lige, da vi kom, at det var den her bogs skyld. Ja, der var jeg lige kommet hjem, og så startede jeg med at lave sådan den der bog. Så, ja, det, man kan ikke se udenpå, hvad det er, men det er jo... jeg sidder ved, at jeg har vendt den forkert, så det var jo ikke så smart. Men det er de her tegninger, som jeg tror, vi alle sammen kender. Det er der, jeg skal tage den frem. Jamen, den lavede jeg, og den var jeg oppe og præsentere for Ulf Høst. Ja. Og den synes han godt om. Ja. Og så tog jeg til København for at sælge den. Ja. Og det gik jo, der gik jeg sådan rundt til de forskellige bogerne, og det tog alt for lang tid. Så tog jeg telefonen, og så begyndte jeg at ringe rundt til den. Og så sagde jeg, at de kunne kun købe 25 af gangen. Ja. Men det gik de på, næsten alle sammen, og så sagde de, jamen det var fint nok, jeg kunne bare tage det. Jeg kan huske, at det kostede 1985 indbundet. Ja, og der er jo så de her. Var der også der, der har udgivet dem som postkort? Ja, det gjorde vi senere. Ja. Ja. Man, som brevkort, ikke? Man kunne købe sådan en, tror jeg faktisk stadig, man kan, købe de fire rundkirker i Oluf Høstes streg. Og den blev lavet, den blev trykt nede hos Bornholmeren, altså det gamle socialdemokratiske der. Ja, nede i Storgade. Ja, nede i Storgade. Ja. Så det var egentlig din første bog på Bornholm, som du fik udgivet det var, her? Ja, det var det. Ja. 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 Og det her, og det er så fint af Ny Lars her. Så, og så fik du så ovenikødet din hustru med i købet her, så det var jo ikke så dårligt. Nej, det var fint. Ja. Det var det bedste køb. Nu nævnte jeg lige, at de kom som kort, men det er jo ikke kun du har jo udgivet ustyrligt mange postkort. Ja, men det... Altså, da det var på det højeste, der lavede vi cirka omkring 100.000 om året postkort. Ja. Og det var dengang, man sendte kortet, dengang man kunne få frimærker, og postvæsenet fungerede. Og, ja, det kom dagen efter. Ja, det var dengang. Sker der jo ikke noget. Altså. Men det specielle var, at det faktisk var dig, der var ude at tage billederne. Jamen, det var det også. Ja. Ja. Altså, rigtig mange af alle dine motiver, som vi alle sammen har stændt rundt, det er faktisk nogle, du har taget. Ja. Men du er jo ikke uddannet fotograf. Nej. Men du blev bare en selvlært, en rigtig, rigtig dygtig motivfotograf. Nej, men det var fordi, vi skulle bruge nogle billeder, og det var sådan set til postkort til at starte med. Men der var jo ikke rigtig nogen, og så tog jeg til... Så ringede jeg til min gode ven, Jørgen Grønlund, som var forlægger. Han lavede også kort til København og sådan noget.
Og så sagde jeg, hvad gør jeg? Og så siger Jørgen, jamen du kommer bare herover der, så jeg kan lære dig at fotografere på en dag. Okay. Og altså, det kunne man. Så siger jeg, heller ikke noget apparat. Nej, men det gør ikke noget. Vi bruger den halve dag til at købe et apparat, og så den anden halve dag til at lære det. Og så tog jeg derover, og så købte jeg, så var vi forskellige steder, og jeg synes, de så forfærdelige ud, de apparater, det var brugte. Ja. Og så fandt han sådan en stor Linhof Technica. Den vejede, jeg ved ikke, 5 kilo eller sådan noget. Det var sådan en stor. Og den købte vi, og den så meget læset ud. Og jeg kan huske, den gang kostede 10.000 kroner, og min far han var ved at falde ned på stolen, da jeg kom hjem. Hvor år er vi cirka her? Jamen, vi er 4-65. Ja. Ja. 10.000 kroner har jo været en formue. Jamen, det var også en formue. Men det kostede den. Ja. Men den havde det var sådan stationær. Den stod jo på sådan et kraftigt træben, ikke? Og så var den stationær. Og så var det med, så man kunne tage et billede af gangen, ikke? For det var med planfilm, man skød ind og sådan noget. Og man kunne ikke se igen mere, så jeg har den største samling af halve færger, for det jeg ville få på færgerne. Og så stillede jeg mig op, og så begyndte de at sejle, og så siger jeg fint, og så stak jeg den ind, og så skulle jeg finde knappen og trykke på den, så var færgen sejlet. Ja. Så jeg har en utrolig samling af det der. Og så gik jeg over, til noget mere håndterbart, ikke? Ja. Så startede jeg med min 0, og så gik jeg over til de andre. Jeg synes lige, vi skal se her, fordi du er selv med her i din bog fra 50'erne og 60'erne. I 68, der kan man se dig og din far uden for boghandlen her. Ja. Og det er så den gamle bygning i Snellemark, ikke? Jo, og det var der, vi havde Kina-kælderen, som var faktisk temmelig kendt, altså både i Danmark, men også i udlandet faktisk. Der kom mange tyskere og englænder og sådan noget, fordi vi havde de rigtige ting, altså vi kunne få fat i de rigtige ting med gamle porcelæn og med tæpper og med sjove ting og så videre. Altså det var sådan en rigtig eksotisk Aladdins hule, man kom ned under boghandlen. Men det var ofte, der gik sådan en bred trappe, vi havde forretningen op, ikke? Og så gik der en bred trappe ned til en stor underetage. Men du kan ikke få folk ned ad en trappe, det er simpelthen umuligt. Altså der er ingen op eller ned ad trappen, så sker der ikke noget. Der går man ikke ned. Og her i 68, og du står der nydelig ung mand i skjort og slips, der er du så gået i gang med at udgive flere bøger om Bornholm også. Jeg ved ikke, hvornår den her er fra, men det er jo i hvert fald en... Det kan jeg heller ikke huske. det er i 70. Ja. Det er 60, når... Men i hvert fald, Grønlandsrejsefører, det er også en utrolig brugt bog, ikke? Ja, altså den lavede vi, og den gik rigtig godt, faktisk. Den er sådan meget super, og jeg sidder altså, der er jo ikke farvebilleder indeni, men der er her, der for eksempel der er oplysende tegninger og vignetter. Men det er ikke lavet sådan til turisterne ind. Det er to lektorer, Kipsgaard og Nørgaard. Kipsgaard han var historiker, og Nørgaard han var naturhistoriker nede på gymnasiet. Det var dem, der skrev det. Ja. Det var mine gamle lærere, faktisk. Det var sjovt, ja. Og de skrev jo sådan, som det var en lærebog nærmest. Ja, ja. Og derfor har den haft sådan, været langtidsholdbar. Ja. Og udgivet i flere oplag. Jamen, vi solgte omkring 10.000 i hvert fald per sommer. Ja, og sådan. Det er jo vildt. Det var fint. Og nu er den første halve time simpelthen allerede løbet, Mogens. Den er gået hurtigt. Og vi er jo ikke engang nået at komme helt ind i de her bøger, så har du mod på, at vi tager en halv time mere i næste uge? Det gør vi. Det er godt. Så tak fordi du var med nu her, og tak til jer, fordi I fulgte med i Bøger på Øen. Og næste gang, så vil vi så kigge nærmere på de her tre værker, og gå ind i dem og se, hvad vi finder af guld derinde. Så se med igen i næste uge, og tak for nu.